Ja, vi skal stemme om julefrokost, og vi har stemt på Facebook, hvor der er gået 2 uger. Og Jens har været ret dygtig. Og der er lige stemmer på fyldende datoer. 29. november. Lørdag den 30. november. Fredag, lørdag den 6. december. Jeg ved ikke. Fredag eller lørdag den 6. december. Og så den 14. december selvfølgelig. Nu starter alvoren. Det bliver spændende det her. Skal vi se hvad det bliver? Uha. 30. november, det vil sige lørdag den 30. november holder vi julefrokost!